Ja, jamen jeg vil nu vise, hvordan min aflevering 3 fungerer. Hvor vi har vores R2R ladderport koblet op til vores Analog Discovery og vores Arduino. Og så syvsegment LED. Og her der kan vi se, at tiden den kører på sekunder og på minutter. Og så har vi også tilføjet sådan en dot, der blinker siden aflevering 2. Så der er lavet lidt om fra aflevering 2 i den del og i vores display. Ja, men som sagt, så kan vi se her, at tiden kører, og den tæller der ud af. Den har kørt i 11 minutter og 42 sekunder. Og her der kan vi se den LED, der ligesom går ind og indikerer, at det er det er tiden, vi gerne vil se på vores display. Ja, og der har jeg et par formålsstand foran LED'erne. Trykker jeg så på min knap her, så skifter jeg over på min spændingsindikator. Og her der kan vi se, at lige nu måler jeg 2,4, knap 5 volt, som jeg får genereret her med min min Analog Discovery. Går jeg så ind og ændrer for eksempel her til, skal jeg lige finde min mus der, lad os bare sige 3,5 volt, eller hvad? Jamen så kan vi også gå ned her og se, at syvsegmentet skifter position til 3,5. Og det foregår sådan rimelig hurtigt, og 1,5 volt kan vi også finde her. 1,5 volt. Jamen så er vi på knap 1,5. Vi har sat sådan en offset funktion ind i koden, så man kan tilpasse det, hvis jeg gerne vil have det til at være mere præcis på 1,5 volt, men jeg synes nu det er fint nok. Og så på min trykknap hernede kan jeg så igen hoppe tilbage til tidsindikationen, og der kan man se, at den kører egentlig bare derudad. Så den tæller. Så på den måde kan jeg ligesom skifte mellem tid og spændingsmålingen ved at trykke på knappen her. Ja, det var det jeg ville vise.